93 år. Han er speciel. Vil du vide hvordan? Så spørg ham selv. Det svar du får, det er enkelt og klart. I 93, der har vi det rart. Vi er de hvide engle fra Østerbro, der elsker at sejre i fred og ro. Vi har en vilje, den er stærk som stål, og vi kæmper hårdt for at nå vores mål. Vi er de hvide engle fra Østerbro, der leger med bolden, og vi er gode. Vi giver hvad vi har, og vi vil slås på vej mod toppen. Det er har 93'erne været på spil og prøvet det hele i stort og småt. Hvor hjerter de banker i hvidt og blåt. Vi er de hvide engle fra Østerbro, der elsker at sejre i fred og ro. Vi har en vilje, den er stærk som stål, og vi kæmper hårdt for at nå vort mål. Vi er de hvide engle fra Østerbro, der leger med bolden. Slås på vej mod toppen, det er os. De gyldne engle. Vi er de gyldne engle. Vi er de hvide engle fra Østerbro, der elsker at sejre i fred og ro. Vi har en vilje, den er stærk som stål, og vi kæmper.